paye des bonnies. Quand j'étais petit, je m'ambiançais son gros bonnet. Bah petit, bah baby, dédicace à Michi. Pourquoi il est parti? Il a dit qu'il voulait se battre à la sortie. On prie. Tøj skal jeg på til skole, cause I don't know. Det er lidt ting, der er værste, at man skal vælge tøj, som man ikke ved. Bye. Imens jeg finder tøj, så. Hej Chrissy. Godmorgen. Bye bye. Jeg fandt min tøj. Det er så... Vil du være sød og tiste? Jeg tager tøj på. Jeg har min tøj for i dag til skole. Og nu skal jeg bare børste mit hår og lave min lashes. Ja, så. Jeg skal børste mit hår. Nu er jeg færdig med at børste mit hår og lave min lashes. Nu skal jeg lave min mors hår, så... Far? Vi er på kamera. Jeg skal lægge min madpakke på min taske, og så skal jeg fylde min drikkedunk. Det her er min madpakke for i dag. Dog mig med ældste af madpakke, så jeg har puttet madpakke på min taske. Jeg fylder bare min drikkedunk i skole, så nu skal jeg bare putte min på min bækketaske, så vi ses, når jeg kommer derud. Så nu er jeg lige kommet ud, og nu skal jeg i skole. Ja. Ja. Akavet. Så I ved da godt, hvor min skole var. Jeg sagde det på min sidste video. Her. Jeg er ny på det her YouTube-kanal, så og nu er det, at jeg skal i skole. Og jeg er halvvej der, så vi ses, hvis jeg kommer derhen. Og det kan godt være, at mine venner kommer derind også. Så nu er jeg snart ved lyskrydset. Ja. Jeg er inde på min skole. Eller det her er i hvert fald Løbbohallen. Girl. Så det er herinde til min skole. Eller herinde til min klasse. Det ser ud til, at jeg er den eneste herinde. Måske fordi jeg kommer lidt før. Look at this. Look at that. Look at that. Jeg kan se, det kommer. Så jeg har efterløb. Og så har jeg andre papir derovre. Den er så grineren seriøst. Du skal lige se det her. Se her. Okay. Nu har jeg fri. Så jeg går fødselsdag sammen med Vanessa. Og vi
kommer til at sige farvel til hinanden snart. Jeg så lige en kat. Den var grå. Nej, jeg lyver ikke. Havde den sådan lidt striberagtig? Nej. Den var sådan, den næsten ikke engang havde nogen pels. Bye, motherfucker! Det var faktisk det for i dag. Jeg håber, I kunne lide det her video. Og så er det, at jeg laver en anden video, hvor jeg måske går shopping med mine venner. Og så ja, vi ses!